sjovt. Ja, se, nu var det ikke lige dig. Det er også bare den mest legetsyge hund, jeg kender hende her. Totalt boldmongol. Hvis der er en bold ude i haven, så kommer bare rende og spille fodbold med sig selv i flere timer nærmest til froden står ud af munden på hende. Altså. Okay. Der er den anden, den er sådan lidt mere... Det gider den egentlig ikke rigtigt. Hende heller bare ligge og sole. Så Hun er jo da også lidt ældre, ikke? Altså, jo, når det er mormor. Hun er 6 år nu, så det er ikke så gammel igen, men hun opfører sig, som om hun er en rigtig gammel hund. Ja. Hun er også blevet gråskægget og sådan. Ja, altså, hun slår mig altså til at være mere end 6, når man sådan lige ser hende. Nå, ej, det er hun ikke. Nej. Det er sgu også svært, fordi... Hun bliver faktisk været 6 her til april, tror jeg det er. Okay. Naboens hund der, de har sådan en... Hvad fanden er det, den hedder? Den der hvide. West Highland. Ja. Hun er 9 år eller noget. Du kan simpelthen ikke se det på hende. Nej. 3 år har jeg skudt hende til, fordi hendes sind er jo simpelthen bare overvældet. Ej, hele tiden og snak, og det er bare så sjovt det hele, og du kan slet ikke mærke, at hun er 9 år overhovedet. Men det er meget forskelligt. Altså, nu gør jeg hende. Hun lyder også mere nu, end hun altså er. Men da vi fik hende for eksempel, der var hun jo kun 1,5 år, 2 år, knap 2 år. Og hvis vi kastede bold, så stod hun bare glode, og så gad hun der overhovedet ikke. Det var først, da jeg fik min anden hund, og hun sådan begyndte at opstå lidt, fordi den godt gad. Det så lige sådan, så ved vi det. Ja. Og så er hun helt sådan en hyggehund. Du vil gerne bide, bare. Men tænderne klør da. Ja, godt nogle mine fingre. Ja. Hov. Ja, hun fik det derinde. Ja, hun giver sgu ikke op. Ej, det gør hun ikke. Nogle gange det. Nogle gange hende, der tryller de andre, selvom hun er den mindste. Det tager hun ikke så selv. Det er jo også hende, der er damen. Ja, hun er lidt sød, men der er nogle gange så... Du må bare høre hende, den der skinner det der. Zoe. Hun er lige på plads. Hun er med. Kom hun med. Hun er med. Kom, hun er med. Ja, ikke dig, Lise. Nej, hvor er det sødt. Ja. Hvad siger du, det er lige så skævt? Står bare på benene sådan her en gang Det imellem. var sjovt, at de sådan ikke rigtig kunne gå endnu, og så havde jeg med på min mor, hun har helt glat reageret noget. Så de var bare vildt.